Hej så YouTube, og velkommen til. I dag sidder jeg, hvor sidder jeg henne? Ja, okay, jeg sidder på Skype, ja, det var den hed, og ja, jeg vil give jer en lille rundvisning, og herom der er der specielt, det er Aya, det er Cloxy og Lucky, og ja, mit navn det er Rahman, så hvis I ser mig, han må meget godt droppe ting, eller også hej. Men her er der en lille shop, og her er der nogle ting, I kan lige sætte på pause, der er guldsvær der. Men I kan bare sætte videoen på pause nu. Og her er der biprom, det er jo sådan en pige, og her er der sådan nogle, sådan at I kan følge. Og banke med døre er ikke lovligt, og bokse ud af mad, giver I noget spand, og wake up til B, det koster altså 100.000. Og hvad giver det er sådan noget der, og officielt giver det sådan noget der, og jeg giver det sådan noget der. Og ja, her er der lidt regler. Man kan også lige sætte mig på pause, hvis man vil læse det. Så, ja, så kan vi lige følge. Vi starter med Sugarcane Farm. Ja. Og hvis nok lige går ind foran ham, så slår han os nok ihjel. Men ja. Der er der VIP-celler, og det der er altså YouTuber-celler og sådan noget. Her der er Sugarcane Farm. Så det er jo fedt nok, at den ikke blev høstet. Men så kan jeg lige høre det her. Og hvis jeg har en server, jeg godt kan spille på Prison server, jeg spiller kun Prison lige midlertidigt, kan jeg lave det om. Men så må I meget gerne skrive det dernede i kommentaren. Så ja, det er da fedt nok, så kan jeg spille på alle mulige forskellige. Og ja, min kanal er kun Prison, så ja, men jeg hører lige alt det her. Jeg skal lige spise lidt. Sådan der, og sådan der. Og så okay, endnu mere. Sådan der. Og ja. Sådan. Jeg tror, jeg kan bare lige. Sådan der. Der er mange penge, men så jeg har nu. Jeg ved ikke, om jeg lige har i starten. Jeg havde 135, nu har jeg 1000. Hold da kæft. Jeg er nærmest jail, og der er det sådan noget vents. Hvad er det? Nå, man kan ikke gå derind. Herinde er der celler, og derhenne er der en mine, og så er der en VIP-mine. Det kan jeg lige vise senere, en af de næste videoer. Men hvad er det her? Jeg skal prøve at fange, hvor det er. Black Market herinde. Ja, det er egentlig fastgængsspil. Nå, det kan være det der, man kommer ud af Black Market. Så jeg ved ikke, det kan man ikke finde celle. Hvad er det her? Unites. Der er en celle her faktisk. Hvad koster en dag? Det skal jo være til tjek. Jeg håber ikke, det var 500. Godt, det var det ikke. Fedt nok, så er det lige der. Men er det her Black Market? Nej, det var det her. Nå. Men nu har vi i hvert fald til, så kan jeg få gjort den klar til næste. Hey, man skal slå mig. Du skal slå mig ned. Nej, jeg har ikke gjort noget. Nej, jeg kommer i jail. Så kan jeg lige få set jailen. Så er det lidt sjovt.
Nej, du vil ikke til mig. Nå, men ja, okay, så skriver jeg lige til ham, det ødelagde han lige. Ja. Det. Så. Men, jeg kan så skrive the bag is back. The dead is back. Der ødelagde vi min optagelse til the dead is back. Men jeg tror bare, jeg vil sige farvel og ses i næste video, og jeg vil glæde mig, så farvel.